Fortæl mig om oplevelsen. Hvordan var det at se dit barn for første gang? Altså, da hun kom ud af min mave efter 44 timers hård fødsel, der var det var stor kærlighed. Hun kom ud som en lille fugl. Hun pippede, så det passede perfekt. Hun havde lærke. Hun skreg ikke eller noget. Det var bare sådan en lille gut. Og så kom hun op og blev lagt med det samme. For jeg havde sagt, at jeg skulle have hende op med det samme. Ikke noget med, at hun skulle rundt og klippe navlestreng. Ikke? Op og ligge. Og så fik hun også alt. Altså navlestrengen blev også først klippet lige, da den var færdig med at pulsere. Ikke? Så hun fik alt næring. Men hun lå der. Altså, og så var det jo så, at de skulle sy en, og hun ligger der sådan en lille bitte en, og det gør helt vildt ondt. Og jeg må ikke klemme for hårdt, men det gør super ondt, så jeg fik sådan en lille maske på. Fordi der havde været rigeligt i forvejen med smerte. Hvordan er det gået med amningen? Jeg har sgu været meget tålmodig at blive ved, ikke? Og selvom alle mulige andre sagde alt muligt andet, ikke? Hold nu op med det der. Men nu er det skønt, nu ammer jeg stadigvæk, og jamen det helt fantastisk. Man skal simpelthen bare blive ved jo, selvom det ikke lige fungerer første gang. Hvor lang tid tror du vil blive ved med armen? Jamen, jeg har tænkt mig at... Altså egentlig så håbede jeg egentlig bare, at hun selv ligesom ville synes, nu var det for kedeligt at ligge der ved brystet, ikke? Så jeg synes, at jeg ville helst have, at det skulle ske naturligt. Altså, hvis hun bliver meget over 3 år, så kan det være, at jeg bliver nødt til at gøre et eller andet og sige så nu må vi hellere snart stoppe, ikke? Men altså, jeg vil gerne så lang tid som muligt. Og der ved jeg også, der er jeg også hele tiden. Nogle er for, og nogle er imod. Men jeg synes bare, at man skal følge sin egen intuition, og det skal man gøre. Og det er også igen det vigtige, når man har den der lille, og så man er førstegangsfødende, og man er usikker, man kommer ud selv til ens familie. Ikke? Og de har jo fået en og har masser af børn og altid så meget bedre viden, ikke? Men de har jo ikke fået hende. Hun er anderledes. Det er jo mit barn. Men så kommer de jo altid med alle deres, du skal bare det, og nej, jeg ved, hun er sulten, hun er træt samtidig. Derfor så tager hun så jeg bliver nødt til at være stedig. Altså nu spiser hun stadig rigtig meget brystmælk. Og det var meget sjovt, for der havde jeg jo også fået at vide, hvis hun stadigvæk blev ved med at spise meget om natten, så fik hun ikke så meget at spise om dagen, og så ville hun ikke vokse så meget, ikke? Men hun er også meget høj og stor, også i forhold til nogen, der er meget ældre end hende nede i vuggestuen, så den holder i hvert fald ikke. Men så spiser hun kan bare godt lide at spise fisk og altså specielle ting, ikke? Så spiser hun avocado, så vil hun kun have det, og så næste uge, så gider hun slet ikke røre det. Så jeg prøver bare at finde lidt af det mad, som hun gerne vil have, og så proppet godt i hende, fordi hun er stadig, altså hun gider bare ikke spise, hvis hun ikke kan lide det, og så går hun sulten i seng, og så går det så ud over mit bryst hele natten, så vil hun så bare have mad hver halve time i stedet for. Så jeg bliver nødt til at... Og så er hun sådan en, der spiser på farten, og jeg kan heller ikke sætte hende, og så regne med, at så er hun nok mæt, fordi hun ikke gider sidde der, ikke? Så jeg må putte det lidt ind i hendes hånd, og så spiser hun det, fordi hun skal jo hænderne fri, så hun kan lave sine ting. Så får jeg rigtig meget mad i munden på hende. Hvordan er hun med leg og motorik? Jamen, hun leger rigtig godt, og hun begyndte at gå. Hun tog sin første skridt, tror jeg, da hun var lige omkring 1 år. Og så begyndte hun at hoppe her, for 1 måned siden. Det var meget sødt. Stikker sådan en numsen i vejret, så kunne jeg se, at hun gik og trænede, og så lige pludselig lykkedes det. Og så spiller hun bold. Både fodbold og kastebold. Så det er hun meget stærk med. Så siger hun ikke så meget, men der er jo så også hørt, så det er enten, at man taler hurtigt, eller motorikken går hurtigere, men hun er så bare meget hurtigt kropslig. Hvad gør du for at følge med i udviklingen? Jeg prøver, jeg læser mange bøger, og så tager jeg det, som jeg selv synes, okay, hvor jeg virkelig får noget ud af det. Ikke? Nej, det passer helt perfekt. Og, især også det med de her udviklingstrin, så er det rart at lige kan læse op. Nå, hun er i uge der og der, og alle de der andre møder siger, ja, problemet var der. Så lige pludselig blev min baby sådan, ja, det er ligesom det. Okay, så er man ikke helt alene. Ikke? Og det synes jeg har været rart. Netop også at få forståelsen af, hvorfor det pludselig, så hun sød i 1 uge, og den næste uge, der var helt anderledes og urimelig. Og i stedet for at sige, at netop som der også er mange af de andre møder, der skriver, at jamen, nu er hun eller han jo simpelthen så stor, så må de kunne selv sidde og lege, ikke? Men nej, der lærer de lige præcis det her med sammenhænge, og at tingene hænger sammen, man hælder mælk op i et glas, og det er lige pludselig en ting, hvor det først kun har været én. Altså nu kan man pludselig se sammenhængen mellem,
og selv gentage nogle ting og tage ting op og ned. Og så sker det lige pludselig, ikke? Så har det været rart at kunne slå op i den bog i hvert fald. Og jeg synes også, det har været dejligt med nettet, at der er så mange børne-babyfirmaer og sådan noget, der lige sender med nyhedsbrev ud med lige små tips. Nå, nu er din baby sådan, så vil det være en god idé at gøre det, eller lægge lige mærke til det, eller bliv ikke bange ved sådan og sådan. Jeg er næsten bare sådan gået i skole igen, ikke? Så jeg er gået i morskole. Der burde egentlig være en morskole for alle mødre, fordi hold da op, var der mange ting, ikke? Hvor man ellers bare siger, nej, man tager det bare på feelingen. Men nogle gange så er den altså lidt svært, den der feeling, fordi så hører man jo fra alle mulige andre, der måske egentlig har lavet nogle fejl, kan man sige, eller altså på deres, altså så meget. Man skal altså også skoles, ligesom man næsten skal tage kørekort, og man skal muligt andet uddannelse. Det er en stor ting at være mor, et meget stort ansvar, så der føler jeg ligesom, man skal kunne leve op til det, ikke? Altså. Har du nogle tips til gravide, vordende forældre? Mest mødre måske? Så man skal glæde sig helt vildt, og jeg synes, at når man får at vide, jeg fik også at vide, det er så hårdt at få et lille barn. Jeg synes ikke, det er hårdt. Det er hårdt, hvis det er, at man føler, at man skal alt muligt andet. Men hvis man bare siger, altså vi får også penge for at passe vores barn, ikke? Hvis man siger, det er dit job, ikke? Så det er bare om kun koncentrere sig om hende, og hvis hun vil spise i 7 timer, så gør man det. Og ikke blive irriteret, ikke? Hvis man ligesom sætter alt andet til side, så er det helt fantastisk. Man må bare ikke blive stresset. Det er bare kun prioritere hende, for ellers får man selv dårlig samvittighed. Men det er netop bare at nyde det. Det synes jeg, det er det allervigtigste. At sætte alt andet væk, alt andet til side. Og så virkelig give sig selv lov til at være i den boble og nyde det, ikke? Hvad med fremtiden? Hvor er du på vej hen? Jamen altså, jeg er mor. Det er stadig det vigtigste. Jeg kan ikke få ud af det. Nej, altså så skal jeg jo... Nu er jeg freelance skuespiller og sanger, og har også en universitetsuddannelse og sådan noget, ikke? Så der er jo mange ting, jeg kan kaste mig over. Jeg synes ikke, jeg har haft så frygteligt travlt lige med at skulle... Altså jeg er glad for, at de lige har ringet fra teatrene og film lige nu, ikke? Jeg tror, det kommer, når det skal komme. Jeg har sådan... Fordi hun har brug for mig. Men altså, så kommer der en god rolle, og så bliver det jo det. Så kommer hendes far også mere på banen og sådan noget. Og nu er hun også blevet lidt ældre, ikke? Så hun er mere selvstændig og kan godt stå på sine egne ben nu også. Så det synes jeg, det har været helt perfekt. Så jeg på en eller anden måde lægger det lidt op, altså lidt til livet. Og så sker det, som det skal.